Hvad nu hvis, jeg lytter til min intuition, og jeg får det forkerte svar? Det spørgsmål, det er der mange af mine kunder, der stiller, når vi går i gang med det her indre transformationsarbejde, og når til modulet omkring intuition. Og hvis du også måske har stillet dig selv det spørgsmål, og også lader lad være med at bruge din intuition, måske af samme årsag, så er den her video vigtig for dig. Fordi, hvad er det ellers, vi gør? Hvis vi ikke bruger intuitionen, hvad gør vi så? Så bruger vi hovedet, så tænker vi os om. Det er baseret på intellekt, fornuft og gamle erfaringer. Hvad er sandsynligheden for, at fortiden bringer os i den rigtige retning i fremtiden? Får vi ikke bare mere af det samme, hvis vi bliver ved med at gå i de samme spor? Det kunne jeg godt tænke mig at spørge dig om. Så med det i og vi så kigger på intuitionen, hvad er det så intuitionen gør? Det er, at den går ind i dig, helt ind i dit inderste, ind i din sjæl, ind i din bevidsthed og henter svarene. Så hvad er risikoen for, at du kunne. Og hvis du fik et forkert svar, så kunne du bare lave det om igen det er det, rigtig mange er bange for. Det er, at så bliver, det, bliver, jeg sådan en, der bare går i det høje, til højre og venstre i, i øst og vest hele tiden. Nej, du gør ikke. Men du bliver trænet i, at du er villig til at justere i dit liv, hvis du kan mærke, der er noget, der er bedre. Hvis der kunne du kan mærke, der er noget, du skal lave om på. Så ordene her for mig, det er, du kan ikke få et forkert svar, du kan allerhøjst nå dertil, hvor du så skal gå i lidt i en anden retning, eller lave din beslutning om. Og hvad er det værste, der kan ske ved det? Det er, at du får en oplevelse ud af det. Så øhm, jeg vil anbefale dig at begynde at træne og lytte til din intuition. Og hvis du godt kunne tænke dig lidt mere øh, inspiration for mig omkring det her med at opgradere dit liv og, og lave om i noget af det, der allerede er der, så download min upgrade guide, fordi der får du de fire vigtigste trin, du skal starte med, og så får du i øvrigt også en test, der sådan lige guider dig på retning af, bruger du egentlig den rigtige metode. Du kan downloade den lige hernede. God fornøjelse!